Hej Karine, tak for din mail. Du skriver, at dine kattevin fejl har fået vantik, og nu er de begyndt at ryste og sidre over det hele og virker meget forvirret. Og du er blevet anbefalet at vaske dem og give dem mælk. Du synes, det har gjort det hele meget værre, og nu spørger du så, om de kan dø af det. vantik er et loppemiddel, som man bruger til hunde, og selvom det ikke er vældig tydeligt på pakken, så er det faktisk giftigt for katte. Og hvis man kommer til at give det på huden, eller katten får mulighed for at slikke noget i sig, så får den de her typer af symptomer, og de er faktisk forholdsvis klassiske for bivantic-forgiftning hos katte. Det er rigtigt nok, at det hjælper at få noget vasket ud, sådan at katten ikke optager mere end der allerede, end den allerede har fået. Så, så, det hjælper at vaske katten. Men det er ikke altid, at det er nogen speciel nem opgave, når katten ryster og virker stresset i forvejen. Og en anden ting er, at de meget nemt bliver kolde, mens at deres krop prøver at udskille det her stof. Og det, bliver, det kan man forstærke ved, at de bliver våde i pelsen, hvis ikke de bliver tørret ordentligt i hvert fald. Og en hårdtør kan være en rigtig god hjælp lige i den situation. Så det kan være sådan lidt, man skal være lidt forsigtig med at gøre for meget ud af en vask, men det burde i princippet virke. Eller det burde i princippet være en god idé. Det at give den mælk har ingen effekt. Og det er en direkte forkert rådgivning du har fået der er ingen ting i mælken, der hjælper for at brænde det her hurtigere af, og det hæmmer ikke optagelsen af stoffet i systemet. Det er tværtimod kan være sådan lidt upraktisk at have fat i en kat og prøve at tvinge den til at drikke noget mælk, især hvis den ikke har lyst, så det gavner ikke hverken dig eller katten. Hvis vi ser sådan en kat i, hos dyrlægen, den kommer ind akut med de her symptomer, så vil vi give noget krampestillende medicin, eller i hvert fald noget medicin, der dæmper de rystelser, de har. Så holder vi øje med deres temperatur netop, at de bliver kolde, og sørger for at give dem noget varme, hvis de har brug for det. Og vi kan også, som sagt, finde på at vaske dem. Derudover så giver vi er til noget kunstig væske som drop, for at, kroppen har, for at katten har mest muligt vand i kroppen til at udskille stoffet med, altså at den nemmere har, at den har noget vand, den kan trække noget, noget giftstof ud igennem nyrene og komme af med det lidt hurtigere. Og det kan være en god idé, at du kontakter din dyrlæge for at snakke med dem, om det er nødvendigt i det her tilfælde. Og så handler det ellers om at støtte dem, så længe at de brænder stoffet af, men de er til en vis grad nødt til at gøre det selv. Hvor kraftige symptomerne er, afhænger af, hvor meget stoffet de har fået i kroppen. Og som svar på om de kan dø af det så kan de faktisk godt det hvis de får for meget på en gang. Især hvis man giver en fuld dosis til en hund, til en lille kat, så vil den have en væsentlig risiko for at dø af det. Hvis du har delt en dosis til en lille hund imellem de to katte, så er sandsynligheden nok ikke ret stor, men de kan godt få det ret skidt alligevel. Og det er vigtigt, at du snakker med din dyrlæge om at hjælpe med noget støttende behandling, hvis de har det for slemt. Jeg håber, det her svarede på dit spørgsmål. Hvis ikke, så er du velkommen til at stille flere i kommentarfeltet under videoen. Jeg skal nok sørge for, at der ligger et link her, sådan at du kan øh, komme over på artiklen på hjemmesiden, hvor du kan finde kommentarfeltet. Og til jer andre, hvis I synes, at det her hjælper, øh, så vil jeg sætte pris på, hvis I vil bruge et sekund på at hjælpe mig ved netop at klikke ind på artiklen og så klikke på Facebook Like eller Google Plus synes Om-knappen, om fordi det sender et signal til resten af internettet om, at den her artikel er ved at læse, og det giver også mig et, noget motivation til at lave flere videoer af den her slags. Jeg glæder mig til at høre fra dig.